Er det godt, Frederik? Spis. Nu skal vi spise mad sammen med mormor og morfar. Nej. Jo. En varm. Den her, den er ikke varm. Den er ikke varm. Nej. Skal mormor puste på den? Det er den gule bus måske. Nå. Den ligger herude. Eller det er den anden traktor. Der var den. Men der, bussen ligger derude. På hovedet. Ja, der var den jo. Mangler der noget? Ja. Er det ikke den grønne vogn? Nej. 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 Er den i bussen? Gå væk. Hov. Skal moren med ud og køre? Nej. Kan de være der? Er det ikke sådan der, de var? Så falder de ikke ud. Sådan der. Ja. Sådan der.